Downtown eksponerer hver dag et særligt tilbud, designet til at få hundreder, endda tusinder af nye kunder til at kigge ind i din virksomhed. I samarbejde med dig skaber vi dit unikke tilbud og sender det ud til tusindvis af forbrugere. Lad alt arbejdet være op til os. Vores professionelle layouter og tekstforfattere skræddersyr historien, så det passer til den målgruppe, du gerne vil tiltrække. Det koster dig ingenting, og det er risikofrit at være med. Så hvad er der i det for os? Vi tager et beløb for hvert Downtown gavekort, vi sælger for dig. Med andre ord, vi vinder kun, hvis du vinder. Den dag, vi slår dit tilbud op, vågner tusindvis af mennesker spændte på at læse om dagens oplevelse på Downtown. De læser historien om din virksomhed over morgenkaffen og køber let ved få klik. Downtown gør brug af begrebet kollektiv købekraft. Det betyder, at kun hvis nok købere melder sig til, bliver aftalen til noget. For at komme op på det aftalte minimum af købere, bruger vores medlemmer sociale netværk, såsom Facebook og Twitter. På den måde spreder de automatisk budskabet om din virksomhed langt ud over vores liste af medlemmer. Dagens tilbud bliver hurtigt samtaleemne i frokostpausen, når venner og kolleger fortæller historien om netop din virksomhed. Vi gør arbejdet for dig. Det eneste du skal gøre er at modtage glade kunder og sørge for, at de kommer igen.